Hvad siger du? Who the fuck do you think you're talking to? Oh yeah? Boom! No. Prøv at høre, din svensker er øje, så må lige tage sikkerhedsselen på, fordi ellers så råber og skriger den jo bare af mig. Den kommer til at gå amok på dig, kan jeg lide.